Ho, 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 alle sammen, og velkommen til Crisscross Survival. Endnu en episode. Jeg har not enough items. Yay. Men jeg vil gerne sige, at ApocoCraft er gået i stykker. Min cave gen mod har lige pludselig op med at virke, så den begynder at slette alt terrænet. Så jeg kan ikke spille videre på den. Så det er virkelig ked af. Den sidste episode, den gik ikke med i den der korteste episode nogensinde. Ever. Ever, ever, ever. Men hvis jeg vil sige mit tantasuit, så har jeg. Tada! Jeg fandt ham her, og så lavede jeg jo egentlig bare lidt om på ham. Så lavede jeg lidt rundt på ham og sådan noget. Og jeg har alle de mods, I kan lide, plus en mere. Som er New Ors. Jeg elsker den. Den er pisse fed. Men lad os komme i gang. Jeg har fundet XP. Så skal vi nå de 30. Jeg har egentlig sat det sådan cirka til 35. Jeg vidste ikke, jeg var i... Åh, jeg er ikke noget nyt i den her. Nothing new. Sådan. Det er blevet nat, så godt. Jeg skal have craftet mig et svær, og så går jeg ud på jagt. Hej alle sammen. Hej og... jern. Ja, jern. 1, 2. Bum, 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 bum. Hvorfor står jeg derinde? Klik. Sådan. Egentlig så skal jeg lige have min rotte derinde. Der er ikke noget som en dejlig rotte om morgenen. En rotte om dagen holder tanden ind væk. Nej. Dammit. XP. Alle XP hjælper. Afsted mod intetheden. Jeg skal bruge en bue på et tidspunkt. Se om jeg ikke kun kan få én efter mig. Jeg kan nemlig ikke tage mig alle sammen ud. Dammit! Jeg tror egentlig, jeg har glemt at tage min foodcraft mods ind. Ja, det har jeg. Nej, det har jeg egentlig ikke. Jeg har nemlig ikke det ikke længere. Stinger. Little man finish. Oh, damn. Ow. Little man thingy. Oh, not so much rain and water, huh? Ow. Jeg elsker den deres nye tekst, jeg ved ikke om jeg har sagt det, som det har sikkert sagt en hel del. Åh, det er nemt at gemme hos nogen her i vand. Hey du, bitch, kom her. Oh god. Den går sidelæns. Au. Det var nemt. Ej, jeg er min venter på. Let my finger. Too strong. Die horse. Jeg bliver angrebet bagfra. Jeg er til bøvelse. Der kan flyve. Oh, dammit. Slime. Slimes. Dø. Jeg optager Michael. Hold mund. Jeg optager. Hold mund. Oh shit. Shit, bare ud. Løb. Undskyld, jeg ikke har uploadet nogen i weekenden forresten. Jeg havde en på besøg. Shit. Jeg blev ramt på af de der little red things. Jamen, der står bare smadret ting. Skelet. Det er sjældent, jeg ser sådan noget. Det er det faktisk på en måde. Det er sjældent, jeg ser. Jeg skal lige se, om jeg overhovedet har den der madmåtte derpå. Jeg bliver nødt til at afinstalle en hel del. Ja, vi har madmåtten på. Åh, det er snær. Det
Det er snart. Jeg optager den her 3. december. Hvor der er sned, altså med mig. Der er en hel masse ændre mennesker lige her. Oh shit. Jeg skal have hele. Ah, du tog lige en blok. Giv mig dine ender pearls. Hvad har jeg brug for? Jeg har ikke brug for den her. Oh shit! For dem her er det ikke godt at få high ground. Der skal du helst tage... der skal du helst være nede under dem. Oh, han placerer sin blok igen for at gå efter mig. Yes. Og som I kan se, bruger jeg Race Minimap nu. Det er en sej lille mod, jeg har fundet. Som en af mine venner sagde til mig, at jeg skulle bruge. Hopla. Jeg må snart til at tage hjem igen. Jeg ved ikke, hvor månen står der. Oh, der er ildorker, der lige er spawnet der. Jeg får udforsket en del. Jeg synes ikke, der spawner noget lige her. Men en ny chance. Okay, der spawner noget. Pilul, dø! Dø! Og der er zombie. Jo, min arm er knækket. Man kan aldrig have for meget træ. Men ApocoCraft bliver ikke til noget mere. Jeg synes altså, det var en pissamle fed serie, jeg havde. Men så synes jeg Poco, eller jeg vil lige sige ApocoCraft mod nej, men så synes Cave Gen mod lige, den skulle gå i Udo. Okay, Enderman kan ikke se mig. Og der er en Fire Wraith dernede. Jeg skal ikke opdage det her sted her om bagved. Sådan rigtigt. Og vi har high ground. Lad være med at poison mig. Jeg har brug for mad. Ah, ild. Jeg får egentlig højst sandsynligt brug for det. Jeg vil helst være uden flammer. Nej, jeg kæmper mod ender, hvis jeg skal kæmpe mod ender, men... Oh, damn it! Burn to death. Ja, selvfølgelig. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Hey, jingle bells, jingle bells. Ej. Bjælle klang, bjælle klang, over mig stig. Oh, how fun it is to ride. Jeg kan den bedre på engelsk, sjovt nok. Sådan. Jeg mangler visse ting. Det ser ikke ud til at være vigtige ting. Jeg har min scorpion cheating. Der var min enderpulse. Min mad. Gravel behøver jeg ikke, så... Det har jeg ikke tænkt mig at få liv på. Creeperen har set mig. Oh, dead. XP. Ja, nu har jeg en grund til... Damn it! Nu er kommet ned igen. Det ser ud til, at jeg ikke får et svær alligevel. Hvis jeg... Okay, lad mig se. Hvis jeg når at komme i 20, så får jeg et svær. 25, et svær med en enchantment. Og så ved jeg ikke, hvad det ellers skal være. Okay, nu skal jeg crafte mig noget nyt armor. Scorpion. En armor. Så tager vi lige at lave noget. Dammit. Inden så skal jeg bruge den kogte rotte. Oh yeah. Rotte, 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 rotte. Ja.
Klik. Og jeg andet sådan lige. Jeg kan lave nogle boots ud af det. Ud af min cheating. Scorpion boots. Tada. Scorpion tastic. Python slange. Jeg skal snart have brugt noget med de der slange i der. Okay, jeg skal lave et nyt svær, ved jeg. Med en lille kamp episode der. Og jeg gjorde sådan der. Okay. Der vi cirka de 10 minutter ind i det, så. Jeg ved ikke, om der er nogen, der svarer på spørgsmålet, men de spørgsmål, jeg stiller. Men hvis I gør, så vil jeg gerne have, at I svarer på, hvad skal I lave i jeres jul? Jeg næsten lyst til at gå over i snedbejren, bare fordi at jeg holder juleepisode. Jingle bells, Batman smells shit. Oh fuck, I almost died. Na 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 na. Heldigvis regenererer jeg liv. Jeg kan se på min race minimap, at jeg er ved at gå ind i snedbejren. Egentlig hvis jeg har den sådan her, så hjælper det mig egentlig med at render verdenen, så vidt jeg. Jeg tror, jeg lagger lige. Fik lige sådan en lag spike. Oh, creeper og skelet. Og rotter. Jamen, ja. Hvorfor er der så mange endermænd? Det plejer næsten at være sjældne. Jeg har set flere endermænd nu, end jeg har på resten af alle af mine andre episoder. Hvorfor fuck har jeg sat en torch der? Ja, det gør ikke noget. Jeg har brug for noget af det her. Jeg ved egentlig ikke, hvor godt det her er. Lad mig lige se. Dammit, jeg skulle have lagt noget af alt mit shit ned. Der er en parkourbane lige der. Jeg skal bruge min torches. Jeg har ikke nogen. Of course. Jeg har aldeles ingen. Torches. Cave Walker. De kan droppe diamanter. De er sjældne. Oh shit. Yes, yes, 2 diamanter. Yes. Yes, den droppede diamanter. Yes. Glædelig jul til mig. Jeg har hørt den. Raul. Raul, my man. Ha. Jeg har ikke noget mod at tage hans pinde. Det kunne godt misforstås. Men lad være med at misforstå det. Yes, jeg har en ting. Yay. Og jeg kan lave et scorpion sword. Jeg ved bare ikke, hvor durable det er. Oh shit, jeg har vildt. Vi er snart ved at nå de 15 minutter, vil jeg tro. Så vidt jeg kan se. Nej. Jeg kom derfra. Det er altid deroppe, jeg kommer fra. Jeg har ikke brug for dem her. Shit! Det var ikke det, jeg bad om, julemand. Jeg kan bruge alle de julemands ting, jeg kan lige nu. Der er lige sådan en magtspot her. Jeg er ikke sikker på, at jeg går den rigtige vej. Jeg skal ned mod den der. Jeg skal den vej. Herude af. Nå, det var egentlig nemt. Jeg er nede under en sø.
Okay, jeg vidste ikke, at der var hul og en og sådan en der nedenunder. Isbjørn, du skal til at uddø. Uddø. Ej, mener det ikke bogstaveligt. Isbjørnene skal helst ikke uddø. Red isbjørnene. Hvorfor er den ved at dø? Hvorfor døde den? Jeg tænker mig at bruge min stinger, så vil jeg huske, kan jeg bruge den som et våben. Aha, nu er du poisoned her. Retard. Jeg har ikke brug penge sex. Okay, den spiser så alt, hvad jeg dropper. Hold kæft. Fugle. Og der er så tre charlier deroppe nu. Fire charlier. Hvor mange af jer er charlie? Alle sammen. Selvfølgelig. Mand, Charlie er glitched. Okay, han skal måske have ordnet den glitch. Jeg ved ikke, om man kender til den. Jeg gider. Følg den. Vil han noget? Han spiste den. Det var det. Gå væk. Der med flue. Okay, jeg kan ikke særlig højt level. Og sidste gang er sidste gang, hvor jeg kan gøre det. Jeg skal lige bruge den her til mit jern. Oh my god, jeg fik meget af den. Det var da rigtigt. Fint nok. Jeg har frostinger, frostgening. Og jeg har dollar. Men jeg tænker mig at starte en ny ting i stedet for Apocalypse, så. Jeg ved ikke om det er snyd, men det er XP. Der står ikke noget om alt. Der står ikke noget om reglerne. Det var giden. Ja, giden her er den tøsdreng. Tøs ikke. Jeg skal snart få nogle sugar canes, sådan så jeg kan tæmme gider og det. Jeg synes, jeg spawner meget. Specielt lige det her. Au. Gris. Nå, jeg glemte ikke at lave torches. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Counting like a boss. Okay, det burde være rigtigt. Så går vi hernede. Og så afslutter jeg episoden snart, vi snart været rundt i 10 minutter. Om en 3 minutters tid. Højst sandsynligt. Ret mig, hvis jeg tager fejl. Jeg ved godt, jeg går forbi en hel masse kul, men jeg har en hel masse kul på mig. Ja, jeg kan lige skrive til dig. Bare lige indtil jeg har en helt stak. Det må du have givet. Oh shit. Die, bitch. Jeg skal lige se, om min anden nye mod overhovedet blev aktiveret. Ja, det gjorde den. Det er stole tools, men jeg bliver nødt til at... Jeg tror, jeg skal længere ned for at få dem. Jeg tror, de er halvt sjældne, de der... En stål og kommer ting. Au, au, nu er der penge. For sent. De spawner med et vist lager, og så tror jeg faktisk, at når jeg er nede på det lager, så er det lige så sjældent som jern. Dø! Det var dumt flue. Der er ingen XP overhovedet. Og jeg skal finde ud af, hvordan man crafter den. Egentlig så skal bare bruge min. En hestesadel. En hestesadel.
To kyllingesandwich for at få en stol. Okay, de er fucket op her. Der er lige noget, der er fucket op her. Tomater for at få hvad? Tomatfrø, godt. Aha. Okay, nu kommer vi til den her. Jeg ved, at man skal bruge læder, så man skal bruge læder. Hester sig alt der. Sådan der, sådan der, fint der. Så jeg kan ride på Charlie, altså, hvis jeg finder ud af, hvad for en af dem, der er Charlie. Det ser ud til, at vi har cirka rundt de 10 minutter, så jeg går lige ind i huset og laver min outro. Eller hvad jeg selv kalder det. Men nu vil jeg egentlig bare gerne sige, undskyld, afbrydelse, jeg vil gerne sige, mit navn er Chris Cross, og farvel alle sammen. Jeg vil se jer senere. Og have en dejlig, dejlig jul. Farvel.